Går prisen op, eller går den ned? Er vejret med mig, eller mod mig? Og hvad er det for en fremtid, jeg arbejder for? Som landmand er der mange spørgsmål, der trænger sig på. Løsningen findes i den rigtige rådgivning. Er du landmand på fuld tid eller deltid, erfaren eller ny i faget, så styrker vores rådgivning dig og din fremtid. Det kræver faglig indsigt og den nyeste viden at rådgive dig, uanset hvilken driftsgren du har valgt. Vi er også din sparringspartner, når det gælder din personlige udvikling som leder, og når du skal finde en ny medarbejder. Tilfredse medarbejdere giver god rådgivning. Og i LMO ved vi, at god rådgivning kan ses på bundlinjen. Vi optimerer din forretning, så du får overskud til at leve det liv, du har lyst til at leve. Værdien skaber vi sammen.